En podcast er i virkeligheden bare en radioudsendelse, der bliver sendt over internettet i stedet for over FM-båndet. Med den vigtige forskel, at du selv bestemmer, hvad du lytter til, og hvornår du trykker start og stop. Og her, der viser jeg dig lige, hvordan du hurtigt og nemt får adgang til sådan en. Power on. Du lytter til en podcast fra Third Ear. Du lytter til Mads og Monopolet på P4 podcast. I Monopolet i dag. Du lytter til Dine Penge, et program om privatøkonomi, der hjælper dig med alt fra dit første boligkøb til situationen på aktiemarkedet. Din vært er Stefan Sinkhagen. Ligesom med radio, så har du brug for noget teknik for at få adgang til en podcast. Og du kan bruge sådan en tablet her, nogle nyere tv, kan også få adgang til podcast, og måske endda din nye bil kan også. Det nemmeste er dog at bruge en telefon. På sådan en iPhone her, der er der bygget en app ind, der hedder Podcast. Så nemt er det. Men hvis ikke du kan finde den her imellem alle dine hundredvis af apps, som dem jeg har her, så må du ind i din App Store og finde den der. Og jeg søger simpelthen bare på podcast. Sådan der. Og her, der ligger den faktisk i toppen. Apple Podcast, og den kan jeg så downloade der. Mens den downloader, så kan vi lige kigge på nogle af de andre populære apps. Der er blandt andet en her, der hedder Pocket Cast, og det er faktisk den, jeg bruger til daglig, og den, jeg foretrækker, men den virker stort set på samme måde. Der er også en anden populær app, som i virkeligheden er en musikapp. Den hedder Spotify. Spotify, sådan der. Og den har det grønne logo der. Den er faktisk ret nem at bruge, og udover at der er masser af musik derinde, så er der faktisk adgang til alle de samme podcast, som der er inde i de andre apps. Nu er den så færdig med at downloade. Det er det lille ikon der. Og så åbner jeg appen op her. Og så er vi faktisk allerede i gang. Der ligger her på forsiden lidt om Mads og Monopolet, noget om coronavirus, og så er der nogle kategorier hernede. Og vi kan jo søge et eller andet frem, bare sådan mig selv, sagde hunden. Vi kan jo søge på dyrlæge og se, hvad der sker. Således, og der er en podcast der, der er også noget fra en hestedyrlæge, og der er lidt forskellige der. Hvis du interesserer dig for havebrug, så kan vi prøve at søge på have. Så får vi muligvis nogle engelske resultater, men der er blandt andet her noget om mig og min have, og lidt forskelligt andet. Du kan også finde radioavisen herinde, hvis den interesserer dig. Og så var der også Mads og Monopolet. Og de lægger også alle deres episoder ud her. Nu var min jo en iPhone, men det virker ligesådan på en Android. Du skal ind i App Store, som hedder Google Play, og så søger du apps frem, der har noget med podcast at gøre. Her der hedder den Google Podcast, men du kan også finde Spotify og mange andre apps herinde. De har alle sammen adgang til de samme podcasts. Og når den så er downloadet, så kan vi søge en podcast frem, som du har lyst til at lytte til. Ja, der prøver jeg så at finde min egen, men du har som sagt adgang til alle de samme podcasts. Og når du så er inde og har fundet den, du vil have, så kan du bare abonnere på den her. Der er rigtig mange apps at vælge imellem, men de er bygget over den samme liste alle sammen og vil virke nogenlunde på samme måde. Og er du i tvivl, så vælg en af dem, jeg har vist dig her. Inde i alle appsene, der vil du kunne abonnere på de podcast, du gerne vil følge. Og det betyder simpelthen bare, at når udgiveren udgiver en ny episode i sin podcast, så får du den automatisk downloadet til den dims, som du har valgt at bruge til at lytte podcast på. Den allerstørste udfordring ved at lytte til podcast er tit at finde de podcast, man godt kan lide at lytte til. For der er så utrolig mange at vælge imellem. Alle kan i princippet udgive en podcast, hvis man lige finder ud af, hvordan, og jeg har også en. Og det betyder, at rigtig mange mennesker udgiver podcast om lige præcis det emne, der interesserer dem. Det er også en fordel, for hvis du interesserer dig for en meget speciel lille niche-ting, så er der helt sikkert også en podcast til dig. Og det er i virkeligheden mit bedste råd til at finde en podcast, som er god for dig. Det er at bruge søgefeltet inde i den app, som du nu vælger, og så prøve at søge emner frem, som interesserer dig.
Der er også nogle kategorier som nyheder og sport og kriminalstof og den slags, som du kan sidde og søge lidt rundt i, og så finder du med garanti også et eller andet spændende. Og jeg har over på hjemmesiden også lavet en liste over nogle af de podcast, jeg godt kan lide at lytte til, og det kan måske være et udgangspunkt for dig også. Og så kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre, hvad du finder ud af, at du godt kan lide at lytte til. Så når du kommer i gang med det her og finder en god podcast, kan du så ikke skrive den i kommentarfeltet her nedenunder? Så kan vi alle sammen blive inspireret af dine gode anbefalinger. The arsonist had oddly shaped feet. The garden gnome had a normal sized